dag kan du vinde Sito Summit, hvis du nu skulle have en jernkasse med på tur. Det er den, som du kan vinde i dag. Så er du med konkurrencen om denne her. Kindling Cracker er jo blevet sindssygt populært. Det er en opfindelse, hvis man kan kalde det en opfindelse, nede fra New Zealand. Det er der, den stammer fra, og den bliver så sendt hele vejen herop til Danmark, hvor vi kan fornøje os med Kindling Cracker, en sikrere måde at hugge branden på. Hvis du ikke er så fortrolig med en økse, så er det en Kindling Cracker, du kan bruge. I dag kan du vinde sådan en Kindling Cracker her, og du vinder faktisk også en lille træhammer, som du får med, som jeg viste dig, som du kan bruge til at flække branden med på Kindling Crackeren. Og den vinder du simpelthen ved, at du kan hoppe ind på vores YouTube-kanal. Der kan du se en film, som Niels han har lavet, hvor han fortæller om Kindling Crackeren. Men det han så gør i den her film, det er, at han laver en lille test for at se, hvor mange stykker brænde kan han flække på en Kindling Cracker på 1 minut. Og så sammenligner han det med en økse, hvor mange han kan hakke på 1 minut. Det du skal gøre, det er, at du skal skrive nede i kommentarfeltet, om det var Kindling Crackeren, han kunne flække mest på, eller om det var øksen, han kunne flække mest på det ene minut. God fornøjelse.